Eva og Bo i center. Om 6 på neutralt. Og lille ror. Han har en vagtchef til så. Findes på 25. styr på at afslutte den der en lang runde. Ja. Det næste stykke er det altså tyndere end det, vi ligger ude af lige dernede. Ja, det lyder da dejligt.